4A har været i skole et stykke tid, hvis man ser bort fra en kort nedlukning. Du ser dine venner igen, og du ser alle dine lærere. Du får ikke så meget hovedpine at sidde og kigge på den der skærm, og du finder dig lukket inde. Og netop det med at være tilbage i vante rammer, er børnene glade for. Vi kan endelig lave noget sammen, se sine venner, vi kan komme uden for at lege sammen, snakke. For en lang nedlukning med konstant hjemmeundervisning kan godt blive trættende i længden. Så er det også bare dejligt at være tilbage i skolen, fordi vi lærer meget mere at være tilbage i skolen, end da vi var hjemme i undervisningen, hjemmeundervisning online. Og også fra et lærerperspektiv er det rart at gense skolen. Fjernundervisning gjorde mig meget ensom. Jeg så ikke nogen kollegaer, og jeg savnede mine elever rigtig meget. Da vi besøger 4A, har de billedkunst, og det i nye flotte klasselokaler. Derover er der en blå væg, et lydtæt, så du klassen ikke kan høre dig så meget. Og så har vi også fået en skærm, der kan køre op og ned, så vi også kan se bagved. Og så har vi også fået sådan her stol, der kan dreje rundt. Dagens hovedperson er Pablo Picasso, og eleverne er ivrige, da de går til den praktiske opgave. I dag så kan vi lære at tegne hinanden, uden at give slip på blyanten. Det er rimelig hyggeligt. Han er en kunstner, som der tegner sådan billeder af væsner og mennesker, uden at stoppe med geometriske trekanter og alle mulige former. Billedkunst er altid sjovere, fordi at, man lærer noget nyt, og man lærer om kunst og noget om nogle gange lidt om naturen. Og der er et ganske specielt formål med at tegne på den her måde. Der er ikke noget, der hedder kremt eller overdrevet flot i kunst. Det er bare kunst. Alt kan være kunst. Så det er der meningen bare med, at de skulle prøve at tegne med en streg af blyanten, ikke?